De danske guldaldermalere foretrak især at male i solskin, hvor alt var klart, og hvor der ikke var overladt så meget til fantasien. Så Frederik Sødrings billede for Møns Klint er en undtagelse. Det er en stemningsfuld nat med måneskin, og Møns Klint er et af de mest majestætiske og monumentale motiver, som den danske natur kan byde på. Frederik Sødring gik andre veje end så mange andre malere. Han havde et godt blik til, hvad der foregik i det samtidige tyske og norske maleri. Og ligesom sine tyske og norske kolleger, så yndede han stemningsfulde motiver, som kunne appellere til sværmeriske sjæle. Der er ikke så langt fra Sødrings opfattelse af naturen til den opfattelse, som prins Eugen lagde for dagen, da han malede sit billede fra Stockholms havn. Men det er jo altså midt i storbyen.